Er det bare mig, der er helt delulu, eller har det noget på sig, når jeg sådan postulerer, at stand-upperne, de er lidt duksedrengene i klassen, er de ikke? For eksempel så helt hip-hop-hypotetisk talte vi om, at hvis nu Clemens skulle gå comedy-vejen, ville det nok være meget sundt med lidt træning på en open mic. Og jeg var sådan, yes, let's go. Og de var sådan, ho. Du må hellere ringe til Michael Schødt fra Comedy Zoo og bestille tid. Bestille tid? Til open mic? Altså, er det fucking jobtræning, det her? Hvornår har jeg sidst udfyldt en kalender? Til hiphop, der lader vi mikrofonen ryge, indtil du fucking whack og hører på, river den ud af hænderne på dig og slår dig ned med den, som var det en anden totenslækker. Det er så din mor, mens du bliver slæbt ud af et buende publikum, der smadrer dig med bagsiden af en hammer foran Stengade 30, indtil politiet kommer og anholder dig for at have den forkerte hudfarve, smider dig i isolation, så du kan blive seksuelt udnyttet, uden at nogen ser det, af Frederiksberg Sultan og Bjarne Benlås i en bondage-trækant, til du får kødsår der, hvor håndjernet sad og en sær krassen bag strubehovedet. Men i stand-up, der skal man bestille tid.